Erhvervslærer Pedersen. Og jeg stiller op for Venstre i Kolding Kommune. Det gør jeg blandt andet, fordi at vi skal ind og finde nogle løsninger, der giver mening for den enkelte borger her i kommunen. Vi skal ind og have bedre vilkår for familier og børn, flere frie valg. Derudover skal vi have kigget på skolerne, vi skal have kigget på de lidt lange dage. Handicappede borgere, vi skal hjælpe dem via én indgang. Vi skal simpelthen have skåret ned på den her lange behandlingstid, der er i den offentlige sektor. Min mærkesag, det var integration, arbejdsmarked, børn og unge i Kolding Kommune. Mit navn det er Henriette Schlesinger, og jeg er opstillet som spidskandidat for Venstre i Kolding til regionsrådsvalget. Jeg går til valg på bedre samarbejde kommune og region imellem, og så vil jeg kæmpe for at få Kolding som studieby. Vi har et nyt lækkert universitet, vi har et kæmpe studiecampus nede ved, tæt ved havnen, hvor man kan komme let til, og der bliver bygget en masse studieboliger. Så vi skal bare booste endnu mere generelt Venstre, jamen så vil vi vil gerne videre. Vi vil hele kommunen, vi vil kæmpe for de ældre, vi vil kæmpe for skolerne. Vi kunne fx rigtig godt tænke os, at skolebestyrelserne de lagde mere op til, om man kunne få lidt før. En af vores vigtigste bemærkelser, det er jo børn og uddannelse, det vil sige ressourcer til daginstitutioner, det er noget, vi går meget op i. Så er byudvikling noget af det, vi går vældig højt op i. Og så skal vi have sat ressourcer af til skolerne, målrettet lærernes arbejdstid, forberedelsestid. Det er, at man for eksempel går ind og tager en kandidattest. Det kan man både på Altinget og på TV2. Der har alle kandidater forhåbentlig været kloge og været inde og fortalt deres synspunkter. Og så kan man simpelthen gå ind og svare på nogle spørgsmål. Og så bliver man matchet med, hvilke procentdele man er mest enig med forskellige kandidater, der kan pege en vej.